Start med at sigte 1-2 teske matchapulver igennem sigen ned i matchaskålen. Du kan eksperimentere lidt med, hvor stærkt du foretrækker din matcha. Sigen sørger for, at vi undgår klumper og får den lækreste konsistens. Klargør piskeriset ved at lade det stå i en smule 80 grader varmt vand. Det blødgør enderne, så det er nemmere at opnå den rette konsistens. Tilføj nu ca. 1 dl 80 grader varmt vand til skålen med matchapulver. Nu er du klar til at piske. Brug bambuspiskeriset til at piske i en zigzag-bevægelse i 10-20 sekunder. Det er håndleddet, der gør arbejdet. Sørg for at piske hurtigt frem og tilbage, så du opnår en skummende konsistens. Nu har du en sammenhængende masse med en smuk skum på toppen. Tilføj matchablandingen til en kop. Hæld gerne en lille smule ekstra vand i skålen for at få det sidste matcha med. Hvis du vil drikke en traditionel matcha-te, så topper du blot op med ekstra varmt vand, og så er den klar til at drikkes. Vil du derimod lave en matcha latte, så kan du bruge en mælkeskummer for at varme din mælk eller plantedrik. Brug ca. 1-2 dl mælk. Det kan være lige den mælk, du ønsker. Havremælk er f.eks. rigtig god sammen med matcha. Så tilføjer du din varme og skummede mælk til din matcha, og så har du en smuk og velsmagende matcha latte. Så er der bare tilbage at skylle dit piskeris og placere det i holderen, så det tørrer korrekt og holder sin form.